hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Dejligt at være tilbage, Sias. Ja, det var dejligt. Hvad var det for en kamp, du så på sidelinjen i dag? Jamen, det var vel en kamp, der var sådan lidt bølgende i nogle perioder. Jeg synes godt, at vi med rette kunne have scoret nogle flere mål i vores gode periode. Og når man så ikke gør det, så bliver det jo nogle gange lidt tæt. Og en type kamp, der kommer til at indeholde nogle andre ting. Og det blev vel lidt sådan en kamp i dag, hvor vi havde flere perioder for at bringe os foran og vel reelt afgøre kampen. Men det gjorde vi ikke, og så skulle vi gøre noget andet for at vinde. Og hvad var det så, I fandt frem i dag? Jamen, det er jo i perioder noget fight. Og det at vide, at vi spiller en kamp, hvor vi måske fysisk er en lille smule udfordret. Så det at tage imod lidt lange bolde, lidt standarder, en masse duelspil, det var så en anden type test, der var i dag, når vi ikke kunne lukke kampen hurtigt. Og det bestod vi, og de sidste 10 minutter, der hænger alle i og gør en kæmpe indsats og spiller det. Jeg spiller den kamp, som den, hvad skal man sige, som den er, og tager det, som kampen giver os. Og det var rigtig fedt at se, at vi kunne tage sådan en sejr også. I spiller med 5-17 spillere i startopstillingen i dag. Det siger vel også noget om, hvor langt det er kommet? Ja, det gør det. Altså, der er selvfølgelig nogle ting, som vi ikke kan planlægge os ud af. Om det er Jeppe skade, eller minus corona, eller Friedrichs indtræden på førsteholdet osv. Men vi kan planlægge at have de næste klar. Og vi synes, vi har haft en lang opstart, hvor vi har arbejdet med at have de næste klar. Ikke kun i forhold til U19 specifikt, men jo på U17 og U15 og hele det setup, der er omkring akademiet. Og det gør bare, at det bliver, tror jeg sagde mod Esbjerg, at det bliver lidt plug and play med nogle af spillerne. Altså nu kan vi smide Mathias ind på sin første U19-kamp og spille med ham, fordi han ved, hvordan vi skal spille, og han kender systemet. Og det er bare det er super fedt. Super fedt hele vejen rundt, ikke kun på 19, men på alt det, vi har gang i. At kunne spille med et hold, der er så ungt, men der stadigvæk i så store perioder kan spille med det udtryk, vi gerne vil have. Ja, og samtidig så får I jo også sejrene. Det afler vel også selvtillid ned i kælderen? Ja, helt klart. Altså, vi har en gruppe med kæmpe stor tro, og vi har sagt fra start af, at vi går efter det hele. Altså på den måde, at vi tager alle de point, der er at spille om, og går på banen selvfølgelig for at vinde hver eneste kamp, og den tager vi. Og i dag var der de udfordringer eller de ændringer, vi skulle lave, og det taber gruppen bare fantastisk ind i. Altså, der er ældre spillere, der vokser og tager mere og mere ansvar, og der er yngre spillere, der hele tiden bare tager step op og viser, at de kan være med. Og så lige en sidste ting. Nu var du jo syg i sidste weekend, ikke? Hvor ærgerlig er du over, at du ikke har set Marinus? Nej, men det er jeg rigtig ærgerlig over. Det er rigtig ærgerlig over. Men ja, nu har Marinus desværre været lidt væk jo. Men jeg ved, at han... Hvis jeg spørger ham, kan han garanteret fortælle mig meget detaljeret om, hvordan det var. Det er ikke så, sikkert. Tak for det. Tak.